Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depends. Her har vi fat i en rigtig lækker skindtaske, lavet i lækkert vaskebøffelskin, så den er simpelthen så blød i kvaliteten. Tasken her er en afladt model, og det vi kalder en stor mobiltaske. Der er en lynårslomme her foran, og hvis vi åbner tasken oppe i toppen, så kan vi se, at der er et stort rum. På den ene side er der fire små rum til kreditkort, og på den anden side er der en lynlåslomme. Så der er altså fin plads både lige til solbriller, mobilen og kortene. Der er en lang regulerbar skulderrem, man kan klikke på, så man kan bruge den som crossover. God idé lige at imprænere tasken inden brug, og så en gang imellem give den læderbælte, som får at bevare det her lækre bløde skin. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.